Ja, Ja. vi. vi har lavet nogle slides om islam, så det følger her. Yes. Og vi har den første her. Det er så lige lidt generel info. Islam, det betyder at hengive sig, eller at underkaste sig. Allah. Hvad siger du? Allah. Ja, at underkaste sig Allah. og det at være muslim, det betyder så, at det er en, der hengiver sig, eller underkaster sig. Ja, Allah selvfølgelig. Og Muhammed, det er så islams profet. Han fik, islam det opstod i 610 efter vores tid, da han fik sin første åbenbaring. Og man må ikke sige muhammedaner omkring, hvad hedder det? Ja, Muslimer. Ja, muslimer. Det gjorde man tidligere, Ja. men det må man ikke. Det betyder, at man tilbeder Muhammed, men det gør man ikke, man tilbeder stedet Allah. Ja, man må ikke sætte Muhammed op på Allahs position. Nej, pedestal. Ja, pedestal, ja. Og Mekka, det er centrum for islam, det er der, hvor Kaban står. Og islam er en synkretistisk religion, og det betyder, at den sådan har taget andre ting med ind fra alle andre religioner, sådan noget jødedom. Den består af en masse elementer fra en masse religioner. Specielt meget kristendom og jødedom. Ja. Præcis. Og islam anså Abraham som urmonoteist, og det var lige så meget Muhammed, der anså Abraham, fordi, ja. Ja, og så er der Koranen, som er islams hellige bog, og i den står nedskrevet Guds hellige ord. Og så er der betegnelserne halal og haram, og halal det betyder det rene, og haram det betyder sådan Det er beskidte og urene. det er ikke Det er forkerte. Ja. Så her ses så en tidstabel over Muhammed. Han er født i 570, og det sker i Mekka. Og så går der 40 år, hvor han bliver gift, og han er en handelsmand. Og i år 610, der får han så sin første åbenbaring. Og så, ja, derefter tager det så fart. I 622, der smides han ud af Mekka og flytter til Medina. Det kan man så af gode årsager kalde for år 0 i islam. Og så i 630, der indtager han Mekka igen, fordi der har han fået opbygget en tilstrækkelig stor umma til, at det kan lade sig gøre. Altså en slags hær eller et folk. Og så 2 år efter, i 632, der dør Muhammed så. Og så har vi lige et billede af, det er så ikke Muhammed, men det Det kunne det være. Det kunne være ham. Det kunne givetvis godt have været. Hvis man måtte afbilde ham, men det må man. Men det må man ikke. Det er bare en vilkårlig muslim. Og lige en bonus. Yes. Så har vi de 5 søjler. De skal overholdes. Yes, og det er trosbekendelsen, og de 5 daglige bønner, og zakat og almisen. Og så er der ramadan, som ligger i den 9. måned, og så er der pilgrimsfærd. Og trosbekendelsen, det man siger, det er, jeg bekender, at der ingen Gud er foruden Allah, og jeg bekender, at Muhammed er Allahs profet. Og det er sådan, at på dommedag, der skal den her strofe, den skal så fremsiges, når man ligger ned i graven, og skal op i himlen eller ned i helvede. Så skal man sige, jeg bekender, at der ingen Gud er foruden Allah, og jeg bekender, at Muhammed er Allahs profet. Og så kan man komme i himlen, hvis man så siger det. Ja. Så er der de 5 daglige bønner. De 5 daglige bønner, dem skal man sige, eller man skal foretage dem vendt mod Mekka. Og der er reelt 5 tider på døgnet, hvor man skal fremse de her bønner, men i og med, at vi for eksempelvis ikke bor i et muslimsk land, jamen, så bliver der ikke kaldt til bøn på samme måde, som der bliver kaldt til bøn i lande, hvor størstedelen af befolkningen er muslimer. Og de 5 daglige bønner, det baserer sig på himmelfartsmyten. Og det er en myte, hvor at Muhammed han kommer på en himmelfart. Han kommer på himmelfart til at komme op, og så er det Moses, han snakker med. Ja, han snakker med alle dem der forskellige profeter, som har været før ham. Ja. De der 7 forskellige himle, som han skal igennem. Og så først så fremsætter de, at mennesker skal bede 50 gange om dagen. Det synes han så også er for meget. Nej, det synes Moses, han synes, det er lige i overkant. Ja, han siger 3, det er det perfekte. Ja. Muhammed går tilbage og maler. Og så får han presset ned på 5. Ja. Og der kan man så sige, at hvis man ser på jødedommen og koptiske kristne, som har 7, og jødedommen, der har de 3, så er det her ligesom den gyldne mellemvej. Ja. Og det er det, man gerne vil. Og det er noget, der i mange henseender kendetegner islam i forhold til de 2 andre. Og det er det samme med, op i himmelfartsminen, der bliver han tilbudt vin og vand og mælk, og så tager han også den her mellemvej med mælk. Ja. Yes. Så er der almisen. Det er noget, som man giver til eksempelvis opførsel af koranskoler, men også til stort set egentlig dem, der har brug for det. Mindre bemidlet. Præcis. Og man plejer at sige, at det er en 40. del, som altså
med lidt hurtig hovedregning, 2,5% af ens ejendel til dem, der er i nød. Og ja, det er noget, man som en god muslim skal give. Så er der ramadan. Der er sådan en lidt sociale del af islam, hvor man på mange måder vil mindes de fattige. Den ligger altid i, ifølge islams kalender på årets 9. måned. Ja, islam følger sådan en En månekalender. så derfor så falder den forskelligt hver år. Ja, Så det er altså altid ikke september. i islams 9. måned. Ja. Ja. Og det går simpelthen ud på, at man faster fra solopgangen til solnedgangen. Yes. Og så må man spise i det tidsrum, vi har skrevet på vores slide. Præcis. Det er der er spisefest. Og man kan sige, at ramadan ligesom når sit højdepunkt på den 27. nat, som kaldes skæbnenatten. Og det her, man fastsætter sin skæbne for det næste år. Ja, så der er mange, ens handlinger, der er ligesom vigtigere end alle de andre. Og det er derfor, at der er mange, der beder rigtig intensivt der. Ja. Og det er også der, hvor almisser. børn introduceres til, til den her tradition, fasten, Ja. ramadan. Ja, og det kan man kalde det. Man kan sige, de kan ligesom ikke holde til en hel måned med ramadan, så Nej. når de er helt små, så er det her, det introduceres. Indfaset. Ja. Præcis. Ja, og man kalder det rituelle nulpunkt. Ja, altså det er der, hvor man kommer tilbage til det rigtige at være muslim. Ja. Og det hele det beror på myten, eller på myter, omkring Muhammeds første åbenbaring. Så det er det, man ligesom prøver at fastholde. Yes. Ja. Så er der pilgrimsfærden. Og det ligger i den 11. måned i året, og det er selvfølgelig igen i islams månekalender. Og turen den piker på bjerget, hvor Muhammed holdte tale. Ved at sige piker, så kan man sige, der findes der er nogle stationer til stede på den her pilgrimsfærd, som der ligesom er tradition for, at man skal gennemgå. Man skal blandt andet besøge den store moské. Kabaen skal man gå rundt om. Så er der Mina og Musdalife. Det er faktisk. Og Fatsletten, teltbyen, Barmhjertighedens bjerg og moskeen i Nimra. Og såvel som der var med ramadan, så er der også en myte, der ligger til grund for det her. Og det beror om hadith omkring Muhammed. Ja. Så der er altså en myte omkring det her. Og såvel som det er med alle myter, så er der nogle ting, som der legitimerer myten. Og i det her tilfælde, så er det så Abraham, Ismail og Hagar, som der legitimerer den her myte, fordi at, jamen det kan man sige, det gjorde de også. Ja, det er det her med, at man prøver først at gå i Muhammeds fodspor, som gik i de her Abraham, Ismail og Hagars fodspor, ikke? Ja. Så det er dem, der legitimerer den. Og her så man så gør bare det se der. En lille collage. en lille collage, og der er så for eksempel Kabaen der, og sådan nogle af moskéerne. Og Barmhjertighedens bjerg. Og den store moské nederst til venstre. Derovre, og som efter sigende kan have plads til 820.000 trone. Yes. Så det er altså bare B. Ja. Så er der sunni og shia muslim, og sunni-muslimerne, de er 90%, altså de fylder 90% af alle islam. Muslimer. Det gør det ikke. Og det resterende 10, det så Shia. Ja, og de følger begge traditioner, eller begge, delinger og sådan noget. Ja, begge retninger følger Koranen og Sunna. Og så er der så forskel på det der Qiyas, og for Sunni, der er der enighed blandt de lærte ijma. Og det er der så ikke på Shias side, fordi de afviser den her, de tror på, at man ikke må tolke på Guds ord, som det står i Koranen. Og i Shia-muslim, der vender de så på den her 12. Yes.